Jeg hedder Mogens. Jeg kommer fra en lille by op ad Herning, der hedder Kølkær. Jeg er født og opvokset i Folkekirken. Men har sidenhen rejst en del rundt i forskellige kredse og sådan lidt. Jamen, jeg vil sådan set sige, at hvis jeg skal starte et sted, der er lidt vigtigt for mig, så skal vi starte om den tid, hvor jeg blev konfirmeret. Hvor jeg tænkte, jeg kan ikke stå op foran alter og lyve. Det kan jeg simpelthen ikke. Men jeg tør heller ikke at sige til mine forældre, at jeg ikke tør at blive konfirmeret. Eller jeg ikke vil konfirmeres. Så når jeg står op foran alteret og siger ja, at jeg hører Jesus til, så skal jeg mene det. Så jeg valgte at mene det. Måske lidt ud af frygt for mine forældre. Fordi jeg havde ikke lyst til at sove dem. Men jeg valgte at mene det. Og det startede ligesom en lille ild ind i mig, der har gjort, at jeg har haft lyst til at vide mere om Jesus. Jeg har tænkt det der med, at jeg kan huske, at jeg gik på efterskole, jeg har været 13-14 år, hvor jeg sagde, den Jesus, som siger, at jeg kan komme, som jeg er, det lyder interessant. Alle andre religioner, som jeg har været introduceret, de siger, du skal gøre sådan og sådan og sådan, for at du kan komme. Jesus, han siger, kom til mig, som I er. Det har tiltalt mig rigtig, rigtig meget. Jeg har haft en far, som til tider har haft haft et rimelig stort temperament, og det gik jo nogle gange ud over os. Jeg er nødt til at fortælle det her, fordi det er en vigtig del af, hvem jeg er som kristen. Fordi, hvad har jeg været? Jeg har været den. Jeg har nok haft bil på det tidspunkt, så jeg har været den en 18-19 år. Hvor jeg kom ud i en IMU, ude i Restrupholm. Hvor der var en bekendt af mig, som har været på UMU og taget en discipletræningsskole. Og han kommer og fortalte den aften om, hvad han har oplevet. Hvordan han blev mere kendt med Gud. Og jeg sad bare der. Det lyder spændende. Det kunne være sjovt at være med på. Men jeg kender mig selv. Det kommer jeg aldrig nogensinde med på, fordi jeg får aldrig nogensinde gennemført nogen som helst ting. En måned efter kom der en pige, som også har været på en DTS. Fortalte akkurat den samme historie. Jeg tænkte bare, det der, jeg har så lyst til at være med på det der. Og den tanke kunne bare aldrig rigtig slippe mit hoved, så jeg var nødt til at hive fat i min bekendte en dag og sige, det der discipletræning skole, hvordan kommer jeg lige afsted på det? Det har været i februar-marts måned. I april måned, der sendte jeg min applikation for at komme afsted på discipletræning skole. I sommeren var jeg til noget Oase Bibelcamping i Aalborg. Og jeg kan huske en aften. Jeg sad nede mellem rækkerne til lovsangen. Og jeg følte bare, at Gud han sagde, Mogens, hvis du vil afsted på discipletræningsskolen, er du nødt til at rejse dig nu? Gå op i dit telt og tag din telefon. Ring hjem til din far og sig, at du har tilgivet ham. Den var svær. En ting, som jeg lige er nødt til at skal have med. I mit sidste år på efterskolen, der havde jeg min far. Min far havde slået mig for den sidste gang, og jeg havde ham for det. Det var 2 måneder, jeg var ikke hjemme. Fordi jeg ville simpelthen ikke hjem. Og det jul, der sagde jeg til min mor, de julegaver, hvis der står på dem, at de både er for far og mor, så vil jeg ikke have dem, for jeg vil ikke have noget for min far. Et par år efter sagde Gud til mig, hvis du er stadig på discipletræningsskolen, er du nødt til at gå ud, tage din telefon og ringe hjem og sige til din far, at jeg tilgiver dig. Og det gjorde jeg. Jeg tror ikke på, at jeg får lov til at komme og sidde på discipletræningsskolen, hvis ikke jeg har gjort det.
Ja. Hvad I binder her på jorden, binder I også i himlen. Hvad I løser her på jorden, løser I også i himlen. Tilgivelse er sådan en vigtig ting. Ja. Det var så i Norge også for en 10 år siden, at jeg mødte Evelina. Der blev så ikke noget til den gang, men så mødte vi hinanden igen for 3 år siden i Estland, og så blev vi så gift for 2 år siden, lige knap. Og nu er hun så flyttet herover. Ja, vi bor så ude på Duslaget. Jamen, jeg ved ikke lige, om jeg skal sige mere om os lige nu. Der kommer nok lidt mere hen ad vejen. Og jeg havde lige en tanke, jeg ville have sagt, men... Jo. Hvad hedder det? Gert sagde noget om forventninger. Og nu må jeg sige, nu taler jeg lige så meget til mig selv. Det er længe siden, jeg har stået her foran sådan en flok, og... Jeg skal sige, jeg er lidt nervøs. Nej, jeg er meget nervøs. Men dengang Gert han stod og snakkede om forventninger, så kom der tanker tilbage en gang, anden gang, hvor jeg var. Jeg tror faktisk, det var den samme dag, eller samme gang, hvor jeg var nødt til at ringe til min far og tilgive ham. Hvor at, nu er jeg en midtjyde. Forventninger, det er ikke noget af det, man har allermest af, når man tager afsted til sådan nogle ting der, vel? Men man skal jo ikke sætte målet højere, end man kan skride over det, vel? Så jeg havde faktisk en stor forventning af, at en midtjyder kom med på Asse sommerlejr der. Og Gud, han mødte min forventning allerede mandag. Og så tænkte jeg, nå, jamen, nu har jeg vel fået det, jeg kan få. Men tirsdag, der blev tærsken lige en tand højere. Og sådan fortsatte det hver aften indtil den sidste aften. Og jeg kan bare sige, at ved hvad, uanset hvor høje forventninger I har til Gud, så møder han og mere til. Jeg er faktisk i 10 folk. Det var nok det, der var den uge der. Ja. Jeg har sådan lidt indledet lidt min aften nu, med det, jeg egentlig havde tænkt, jeg skulle snakke lidt om. Fordi det er... Gert han ringede og spurgte mig, hvad er temaet i aften? Hvad har du tænkt? Og jeg sagde, jeg tror, jeg lige et eller andet af med at finde sig selv. Hvem er jeg selv? Eller et eller andet den stil. Det er svært at sætte ord på, fordi det at være sig selv, det er mange ting. Det er nogle af de tanker, som jeg har kredset om. Det er sådan set, for mig er det ikke nogle nye tanker. Dem, som jeg prøver at få ud af mit hoved i dag. Men det er første gang, jeg sætter ord på det. Det er jeg næsten sikker på. I hvert fald på dansk. Jeg har aldrig nogensinde snakket på dansk før. Så undskyld, hvis der kommer nogle hiccups med nogle engelske udtryk en gang imellem. Men det er simpelthen, fordi min sprog det er lidt begrænset. Det er første gang, jeg nogensinde har tænkt en tale igennem på dansk. Det har altid foregået på engelsk i mit hoved. Så det er mange første gange i aften. Det der med at finde sig selv, det der med at vide, hvem man selv er, det er ikke så lige til. Specielt ikke i dagens Danmark, altså kig på reklamerne, kig i fjernsynet, der er så mange idealer. Men det er bare så vigtigt at vide, hvem vi selv er. Fordi at hvis man prøver at være en anden end det, man er, så møder man muren. Og jeg kan hilse at sige, at muren den gør ondt. Så det gælder om at få bremst op i tide og finde ud af, hvem man er. Nogle af de tanker, jeg har haft, det har været lidt omkring skabelsesberetningen.
Det har ikke direkte noget om, hvem jeg er, men indirekte har det stor betydning om, hvem jeg er. Skal jeg lige se. I 1. Mosebog, kapitel 1, vers 26, der står der. Gud sagde, lad os skabe mennesket i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæg, alle de vilde dyr, alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I sit billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem. Ja, nu ved jeg godt, nu springer jeg over lidt her. Men mit pointe er, at vi er skabt i Guds billede. Vi er skabt, så vi ligner ham. Nu kunne jeg godt tænke mig, at vi prøver at se efter at lave sådan en lille brainstorm. Nu ved jeg ikke, hvor modige I er. Jeg håber, I er mere modige, end jeg er, når jeg står her. Men når vi laver lige en brainstorm, prøver at finde ud af, hvilken hvad der karakteriserer Gud. Er der en, som er modig? Jeg kan prøve at sige noget. Nu har vi lige hørt, at Gud han har skabt mennesket. Han er kreativ. Kan vi blive enige om det? Er der nogen andre, som har nogen bud? Han er opfindsom. Ja, det kan vi godt sige, men det går lidt ind under det at være kreativ, ikke sandt? Retfærdig. Ja. Han er kærlighed. Ja. Almægtig. Ja. Barmhjertig. Ja. Han har humor. Så han er humoristisk. Den kan jeg lide. Han er ærlig. Han er ærlig, ja. Trofast. Ja. Han er sand. Ja. Mhm. Ja. Han er kreativ. Nu er jeg ikke sikker, at jeg kan huske dem alle sammen, så det må jeg undskylde. Han er kreativ, han er retfærdig, han er humoristisk. Åh, den kan jeg huske. Han var barmhjertig. Nu vil min finger ikke rigtig, som jeg gerne vil. Han er trofast. Han er ærlig. Kærlighed. Jeg vil også sige nidkær. Det er lidt et gammelt udtryk. Det betyder, at man kigger lidt ned for oven for at se, om reglerne de bliver overholdt, for at sige det lidt firkantet. Det vil sige, at... Nu skal vi prøve at se, om jeg kan tage dem lidt her. Han er kærlighed. Han kan elske. Kan vi blive enige om det? Han er barmhjertig. Det vil sige, at han er medlidenhed. Han sørger med os. Han er nidkær, hvilket betyder, at han kan blive vred, og han kan blive jaloux. Det var de fingre der igen. Der var lige, at det blev sagt en eller anden ting dernede. Ja, han er retfærdig. Hvilket siger, at han kan føle sig trådt over tæerne. Kan vi ikke også sige det samme om os? Må det ikke? Det var et ærligt svar. Vi er skabt i Guds billede. I hans lignelse. Jeg vil lige finde et stykke mere her. Det er fra 1. Mosebog kapitel 5. Ja, nu er det Adams slægtbog, men jeg vil ikke lige løbe igennem det hele. Det har jeg ikke behov for. Men jeg vil lige læse et lille stykke her. Dengang Gud skabte mennesket, skabte han det, så det lignede ham. Som mand og kvinde skabte han dem, og han velsignede dem og kaldte dem menneske.
da de blev kaldt menneske, da de blev skabt. Da Adam havde levet 130 år, fik han en søn, der lignede ham og var et billede på ham, af ham. Hov, har vi ikke lige hørt det? Har vi ikke lige hørt det? Det er faktisk en ting, som har puslet mig meget lang tid. Og jeg har faktisk lige lånt min kones engelsk-græske bibel derhjemme. Og der var jeg altså lige nødt til at tjekke af. Det er faktisk de samme ord, som bliver brugt i skabelsesberetningen, som bliver brugt om Adam og hans søn. I hans lignelse og et billede af ham. Jeg finder det meget slående, at det er de samme ord, som bliver brugt. Fordi der er ikke noget menneske, der kan huske skabelsesberetningen. Men Gud har alligevel valgt at bruge de samme ord. Jeg ligner min far rigtig, rigtig meget. Men jeg er ikke min far. Jeg har ikke helt de samme kvaliteter og fejl som min far, men jeg har nogen, der på tilnærmelsesvis ligner min fars. På samme måde er vores forhold til Gud. Og derfor er det også, jeg mener, indirekte, nej, det er faktisk direkte, af skabelsesberetningen et vigtigt nøgle i, hvem vi er som person. Fordi hvis vi vil lære, hvem vi selv er, er vi først og fremmest nødt til at lære, hvem Gud er. Og der er ikke nogen steder, der er bedre at lære det fra, end fra ham, som hedder Jeg Er. Et navn, som han gav, var til Moses. For at fortælle, at Gud aldrig forandrer sig. Jeg har lige en lille videoklip, hvis ellers vi kan få den frem. Og jeg håber, at Jonathan han kan få lidt lyd på, så bliver det lidt sjovere at se. Det er fra en tv-udsendelse om en sæl. Men nu tager vi lige og ser, hvad det er. Det tager lige små 4 minutter. A friendly seal and a blindfold. How are you going to put a blindfold on a seal? Oh, that's easy. We trained this and now he's jumping through the mark. No, he's not. He jumps through it. That's astonishing. Having jumped into his blindfold, Henry obligingly moves into his starting position. Sven puts headphones over his ears and plays him Pink Noise, a sort of audio static which drowns out any sound from the outside world. So Henry can't see, and as long as those headphones are on, he can't hear. Okay, so when you say go, I go. Okay, good. Go. My job is to control the model submarine. I can send it anywhere in the pool. And Henry knows that if he finds it, he'll get a fish. But he'll only get the chance to start his search when I've stopped the sub completely, so there's no motor noise or splashing to help him locate it. Okay, Henry, do your stuff. He found it blindfold. Yeah, it's no problem for him. In fact, because he's blindfolded, it's only the sound of Sven splashing that enables him to find his way back to us. He's not using his ID card. There's nothing to hear because it's not running anymore. I stopped. Yeah, that's astonishing. And it looks like Henry wants to play it.
that it doesn't matter how many times we do it, or what route I choose for the sub, Henry finds it every single time. Oh, that was fantastic. And it's not just the fact he finds it that's impressive. It's the way he finds it. He swims the exact same route as the sub. What a clever boy. Believe it or not, Henry is finding the sub with his whiskers. They're so sensitive that they're picking up the underwater trail the sub has left behind. That's amazing. Do it again. And he swam the exact trail of where it had been. That's astonishing. Nu må jeg også stoppe den der. Er det ikke fantastisk? At bare med følehårene, så kan den finde frem til den her lille ubåd i vandet. Ja, jeg har nok ikke lige regnet med, at I skulle se en sæl og en ubåd på skærmen her til Grover. Og mit point er faktisk lidt det, som jeg gerne vil bringe op her næste gang. Salme 139, vers 13 og lidt fremad. Det var dig, der dannede mine nyrer. Du flettede mig sammen i min mors liv. Jeg takker dig, fordi jeg er underfuldt skabt, underfuldt af dine gerninger. Jeg ved det fuldt ud. Mine knogler var ikke skjult for dig, da jeg blev formet i det skjulte, blev vævet i jordens dyb. Da jeg endnu var et foster, havde du mig for øje. Alle dagene stod skrevet i din bog. De var formet, før en eneste af dem var kommet. Nu kan vi så spørge os om, hvordan kunne den her sæl finde den her ubåd? Uden at kunne se den. Vel, den fysiske forklaring er, at den her skrue på ubåden, den laver nogle krusninger i vandet. Og selvom vi ikke kan se dem med det blotte øje, så forsvinder de ikke så hurtigt. Så dem kunne den følge rundt. Men der er en anden grund til, den kan finde den, uden at kan se den. Den gjorde lige præcis, hvad den var skabt til at gøre. Gud havde skabt den, så den uden at kan se, kan følge et bytte i vandet, ved at følge et mønster i vandet. Er det ikke fantastisk? Det er akkurat det samme med jer. Og det er derfor, det er så vigtigt at vide lige præcis, hvem jeg er. Fordi hvis du er en anden end den du er, så følger du ikke krusningerne i vandet, og så farer du vild. Jeg vidste præcis, hvad jeg skulle bruge det der klip til, da jeg så den udsendelse i fjernsynet første gang. Jeg gik direkte ind på YouTube, fordi det er så fantastisk et eksempel på et væsen, der gør, hvad den er skabt til. Et af Guds skabninger, og vi er et af Guds skabninger. Jeg var i Umeå i Norge i nogle år. Faktisk på det tidspunkt, jeg tog hjem, da jeg var 28, der havde været en fjerdedel af mit liv i Norge. Så det var rent faktisk på det tidspunkt, det sted, jeg boede længst. Lige bortset fra hjemme med mine forældre. Og hvis ikke jeg tager helt fejl, så er det stadigvæk det sted, jeg har boet længst. Lige bortset fra hjemme med mine forældre. Jeg er en bondesøn. Jeg startede på landbrugsuddannelsen,
Dengang, at jeg gik på landbrugsskole og kom ud i praktik, der arbejdede jeg 11 dage og havde 3 dage fri. Så arbejdede jeg 11 dage og 3 dage fri. Og det var ikke fra 8 til 4, som jeg gør i dag. Nej, det var fra klokken 6 om morgenen. Ja, der var jeg heldig. De bønder, jeg var ude ved, de var halvdovne, så de gad ikke op, før klokken den var 6. Der er mange, der står op klokken 3:30 eller klokken 4 for at komme ud af malkøerne. Det skal jeg lige sige. Huha, der var jeg heldig. Det var fra klokken 6 til klokken 6, og så havde jeg en halv, nej, så havde jeg vel en halv time der på midt på formiddagen, hvor vi inde for formiddag skaffer, og så havde jeg en halv, nej, så havde jeg en time til middag, hvor jeg lige kunne nå at sluge maden, inden jeg skulle op og sove en halv time op i sengen, og så lige en halv time før jeg skulle i stallen igen. Og så er jeg fri klokken 6. Og jeg havde ingen problemer med det. Jamen, det var sådan verden, den var skruet sammen. Man står op og arbejder og går i seng igen. Jeg kommer til Norge, tager en discipletrænerskole. Da den er overstået, så hopper jeg på et kursus, der hedder School for Biblical Studies. Fantastisk kursus. Dem, som har taget alle 9 måneder, de har været igennem. De har læst igennem Bibelen 5 gange. Jeg måtte give op, da jeg startede på første Mosebog. Der kunne jeg ikke mere. Jeg er ikke akademisk, jeg er bunderøv. Men jeg siger jer, de 9 måneder, eller de 3-4 måneder, som jeg holdt ud, hold fast, hvor lærte jeg meget om Gud. Jeg lærte meget om mig selv også. Men da jeg ikke er særlig akademisk, så begyndte jeg at få det vanskeligt. Men jeg fortsatte så på skolen, og sådan, vi var ved at bygge et nyt hus derop. Der skulle være nogle værelser til elever, der skulle være nogle klasserum, og det var planen var, at skolen den skulle udvides. Det gik også fantastisk. Det var en fantastisk tid, da vi gik og byggede. Vi startede klokken 8:30 om morgenen, lige efter vi havde været til morgensang. Og ja, vi stoppede 9:30 om aftenen. Ja, så havde vi jo lige pausen, hvor vi lige skulle ned og spise, og efter hvad hedder det, middagen der ved 5-tiden, så lige ind på sofaen og poweren af det, 15 minutter, hverken mere eller mindre. Der var ingen vækkeur. 15 minutter, hverken mere eller mindre, og så op ad, og så i gang igen. Ingen problemer. Så spurgte de mig, om jeg kunne overtage på det arbejde. Jo, det kunne jeg da sikkert. Jeg har vel kun 6 tommeltotter, så det kunne jeg jo sikkert jo. Jeg er sådan rimelig ferm med hænderne, og har ikke noget imod at arbejde hårdt. Men det var ikke lige på det job, jeg skulle have haft. Fordi der var nogle ting, mit hoved bare ikke kunne klare. Jeg opdagede det ikke med det samme. Men da jeg havde været pedel et stykke tid, så var jeg havnet i en ond cirkel. Ved hvad? Bunderøven, han kunne ikke engang starte traktoren, køre ned og smide sorte affaldssække ned i frontlasseren på den, og så køre ned i vejen. Ned til vejen. Vi var nødt til at køre ned til vejen. Det skraldebilen lige ville ikke køre op i de bakker, vi havde deroppe. Det kan jeg jo ikke forstå. De gik jo kun sådan deroppe, jo. Men jeg var nødt til at køre det der ned. Jeg kunne ikke engang finde ud af at starte traktoren og køre affaldet ned i hvad hedder det, til containeren nede ved vejen. Og jeg kan sige jer hvorfor. Det var simpelthen ikke det, jeg er skabt til. Jeg er fantastisk dygtig til, at når en har sagt, at vi er nødt til at have graften grøft, så kan jeg godt tage skoven og hakken, og så er det ellers bare i gang. Det er ikke noget problem. Jeg kan holde ud dagen lang. Men jeg kan ikke se de ting, der skal gøres, og jeg kan ikke sætte mig selv i gang. Der er nogen, der siger, at jeg gider i hvert fald ikke arbejde for, at han kan blive rig.
Oh, det vil jeg gerne, fordi så er jeg fri for at skal tænke på alt det besværlige. Så kan jeg gå og hygge mig med arbejdet. Derfor er det så vigtigt, at vi ved, hvad vi kan, og ikke forsøger at gå uden for dem, for den man er, for den vi er. Jeg har altid hørt, at det skal være godt med sådan nogle små kort her. Så i dag, der tænkte jeg, at jeg skulle prøve. Men modsat, så er jeg nødt til at fortælle jer en anden historie. Jeg har faktisk haft et arbejde i et ganske godt stykke tid, som jeg egentlig var meget, meget glad for. Men desværre så var jeg ude for det uheld, at der var en af mine kollegaer, der havde sagt, at jeg var tung i røven. Det er et firma, som jeg egentlig er meget glad for. Jeg er meget ked af, at det fik den afslutning, som jeg havde nok været fyret alligevel, fordi at firmaet ikke kunne blive ved med at fylde ordrebogen ud. Men det var et arbejde, jeg godt kunne lide. Jeg vidste præcis, hvad jeg skulle, og jeg var dygtig til det. Og jeg sled røven ud af bukserne. Ved du hvad? Der var mandag, hvor benene stadigvæk gjorde ondt efter ugen før i forvejen, når jeg stod op mandag morgen. Og ikke nogen skal komme og sige, at jeg var tung i røven i hvert fald. Men det giver alligevel et stik i hjertet, når chefen så kommer og siger, at hun sidste 2,5 år har troet, at jeg var tung i røven. Men jeg har fundet andet arbejde. Jeg arbejder på et lager i øjeblikket. Jeg har det rigtig godt med det. Jeg er lidt matematisk tænkende. Jeg er ikke akademisk, men jeg kan godt lide matematik. Jeg kan godt lide, når tingene er logiske. Og nu skal jeg sige en ting. Hvis der er en ting, der er logisk, så er det en række med nogle tal og nogle bås, hvor man bare kan se på scanner, jeg skal derned, og så skal jeg fylde den kasse op på pallen, og så videre til den næste. Det har jeg det fantastisk med. Det passer til min hjerne. Det er helt fantastisk. Jeg trives i det. Ting, der er simple. Det må gerne være tungt, for jeg har ikke noget mod at bruge mine muskler. Det kan da godt være, lidt træt om aftenen, når jeg kommer hjem og er lidt stiv i geledet, når jeg står op om morgenen. Det er nok alderen, der begynder at trykke, men det er sådan en anden side af sagen. Men det er bare så fantastisk at finde noget, man trives i. Og når vi tænker på salme 139, vers 16, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at at det, jeg er allerbedst til, det er det, der giver mig den største glæde. Og det er det, som Gud, han har øje for os. Der er mange, nu havde jeg egentlig ikke tænkt på, at jeg skulle tale noget som helst om kald. Men jeg kan ikke lade være, fordi at det hænger sammen. Du er kaldet til at være dig. Og intet andet. Jeg ved godt, at der var en fyr, der hed Moses, der fik lidt af et kald. Og ned gennem historiebøgerne, så er der nogle folk, der har fået lidt af et kald. Der er også folk i dag, som har fået noget af et kald. Men det er ikke ret mange, der får det. Men vi har alle fået kaldet til at være dig. Jeg fortalte jer tidligere, at dengang jeg var i Norge i Umo, at der fik jeg det skidt. Jeg fik det faktisk meget skidt, og det var et held, at jeg ikke kom til lægen og fik medicin mod depression. Men jeg var rent faktisk deprimeret. Jeg spillede en masse fodbold, og når du dyrker motion, så danner kroppen selv de stoffer, som du får via piller ved lægen, når du har depression. Så jeg spillede fodbold 3 gange i ugen, og så var jeg nødt til at løbe lidt resten af dagen for at få løsnet benene lidt op, fordi så kunne jeg simpelthen ikke gå op ned ad trapperne. Og vi havde mange trapper på det sted, hvor vi boede. Men det var en lang og sej kamp. Det var 3 eller 4 år, hvor det gik nedad, før det begyndte at gå opad.
bundeknollen heroppe, han kunne ikke forstå, at der var noget galt med ham. Fordi han var jo vant til at arbejde 11 dage om ugen, eller 11 dage på 14 dage og 9 timer om dagen. Uden problemer. Hvorfor kan han ikke starte traktoren? Og til sidst, der var jeg bare nødt til at sige, jeg giver op. Jeg kan ikke mere. Ved I, hvad Gud han sagde til mig? Mogens, jeg elsker dig. Ikke for det, du gør, men for den, du er. Kan I se det? Det er så vigtigt at vide, hvem man er. Jeg ved godt, i dag der snakker jeg meget til intellektet. Men intellektet er en del af os. Vi vil gerne forstå. Vi vil gerne leve op til andre menneskers krav. Forhåbninger. Standarder. You name it. Men hvis ikke vi ved, hvem vi er, kan vi ikke sige nej på de rigtige tidspunkter. Jeg synes, det er så fantastisk, når Gert han siger, at I skal mobilisere jer. Jeg synes, det er så fantastisk, at han tør at gøre det. Og jeg håber, I tager imod det. Men når I tager imod det, læg lige mærke til, at jeg siger, når I tager imod det. Det kan godt være, at det ikke er i år eller næste år. Det er også i orden. Men når I tager imod den udfordring, som Gert han har givet jer, så vær lige sikker på, at det er det, I er allerbedst til. Fordi er I ikke allerbedst til det, så gør I mere skade end gavn. Og allermest på jer selv. Der er en anden ting af det her, med det at være sig selv. Jeg skal erkende, at jeg ikke føler mig som en prædikant. Og så er der nok nogen, der her bagefter vil sige mig, det gjorde du da fint her i aften. Det gjorde jeg sikkert også. Måske, ja, det ved jeg ikke. Det lader jeg i andre om at dømme. Jeg er stadigvæk midtjyde, og med begge fødder godt plantet i jorden, og sådan at vinden ikke blæser mig alt for meget omkuld. Mit point er, jeg føler mig ikke som en prædikant, men jeg har en længsel inde i mig selv. Jeg kom op i, det var en missionsforbund, lige præcis, hvor at jeg kom op i ungdomsforeningen derom. Og vi havde en aften, hvor vi skulle snakke om, hvordan vi gerne ville køre ungdomsforeningen videre. Hvad har vi været? Vi har været en sted mellem 19 og 20 alle sammen, eller sådan et eller andet i den stil der. Og vi sidder der og får lige begyndt, og lige så hurtigt som får begyndt, der går hele diskussionen i stå. Der er en, der siger, jamen, jeg tror faktisk, at der er et par stykker, så siger, at det kunne være sjovt med nogle temaaftener, nogle emneaftener, eller et eller andet stil, hvor vi tager et stykke ud af Bibelen, snakker om den, og snakker om, hvad vi får ud af den. Og så var der en, der siger, det kan vi ikke. Vi har ikke nogen teologisk uddannelse, så det kan vi ikke. Bum! Det var den diskussion. Jeg havde været på discipletrænerskolen, skulle op til Norge igen. Jamen, det var lige før, vi skulle tage, det var lige efter julen, efter jeg var hjemme på juleferie. Jeg sidder i flyet, og flyet tager af fra Billund, og jeg flyver afsted til Trondheim. Og så pludselig, så tænker jeg bare, det er bare løgn. Med tanke på den her, det er bare løgn. Det passer slet ikke, at hvis ikke man har en teologisk uddannelse, at man ikke kan læse en bibel og forstå den.
Hvis jeg kan gøre en forskel der, så vil jeg gerne være med til at gøre en forskel. Det skulle aldrig have sagt, i morgen så agerer det i telefonen. Nej, spøj til side. Jeg har aldrig haft den store vanskelighed ved at læse i Bibelen, synes jeg ikke selv i hvert fald. Og derfor står jeg heroppe i dag. Ikke fordi jeg følger en prædikant, men fordi jeg har en længsel. Min kone, Evelina, hun har en anden længsel. Hun vil gerne hjælpe mennesker. Hun arbejder på Filskov Plejehjem, som socioassistent, ikke det, det hedder. Og så har hun fået lov til at hjælpe et ældre ægtepar her for nylig. Og ved du hvad? Konen, hun er så glad, når hun kommer hjem. Specielt når hun har været ude og hjælpe det ældre ægtepar der. Det glæder hende simpelthen, at hun kan få lov til at hjælpe andre mennesker. Den længsel tror jeg på, at Gud, han har lagt ind i os, ifølge hvad der står i salme 139, vers 16, lidt fremad. Så derfor er min opfordring til jer simpelthen, find ud af, hvad der giver jer mest glæde at gøre. Der er I simpelthen helt ret langt derfra. Fordi en ting er jeg sikker på. Gud giver ikke usikkerhed. Gud giver ikke frygt. Gud giver glæde. Og Gud giver fred. Og det sidste, der har en historie om os. Når du er på disciple-træningsskole, i hvert fald på det center, hvor jeg var til, der var det tradition, at man rejste ud i tre steder. Disciple-træningsskolen blev delt op i tre grupper, som skulle rejse ud i tre forskellige steder. Og vi blev simpelthen opfordret til, at vi skulle tage os en tur. Bare ud i det blå og spørge Gud, hvor skal jeg hen? Og på den her gåtur, der sagde jeg til Gud. Ham, den bekendte, som fik mig afsted på discipletræningsskolen, han havde været i Rio. Rio de Janeiro. Og jeg sagde, jeg vil ikke derhen, bare fordi han har været der. Jeg vil derhen, hvis du vil have, jeg skal gå derhen. Det var mit standpunkt. Og der er gået en halv time tid, han er stranden. Ja, strand og strand. Sten er lang vandkanten. Det er jo i hvert fald ikke ret meget sand der. Så følte jeg bare, at Gud han sagde til mig. Du skal tage til Rio. Så det bestemte jeg mig for, og det skulle jeg gøre. Jeg kan ikke huske, om det var samme aften eller dagen efter, der skulle holdene så stilles. De to andre steder, det var Kina og Amazonas. Og først så kom Kina frem. Og jeg sad der og tænkte, det lyder så spændende, det de taler om. Har jeg nu valgt rigtigt? Og jeg bliver sådan helt i, hvad hedder det? Jeg kunne ikke sidde stille. Fordi jeg var usikker på, om jeg havde valgt rigtigt. Og da det så kom til Amazonas-teamet, og blev det endnu værre. Amazonas, jeg er lidt af en eventyr, det kunne simpelthen være spændende at komme til Amazonas. Og så blev det Rio de Janeiro. Fuldstændig fred. Gud giver fred. Hvis ikke du har fred med det, du har i tankerne, jeg siger ikke, du skal droppe det. Det kan godt være, du får fred siden han. Men tag lige at stoppe op en gang. Lad være med at hoppe ud i det med begge ben. En anden ting, som jeg gerne vil, eller jeg vil opfordre jer til, fordi man kan godt se det lidt på hinanden.
tag og hvis du spotter en, og siger, ved du hvad, jeg synes, du er god til det der, og det ser ud til, at du kan lide det. Opmuntrer jeg hinanden. Det er så fantastisk at blive opmuntret, og vi er så dårlige til det. Nu er jeg på det sidste arbejde her. Så er der en af de andre gutter, han er ikke kristen, så han har lidt et sprog. Men han kommer forbi mig, og så siger han, det er Bip, en flot palle, du har der. Og så kigger jeg på pallen. Jeg er ikke helt tilfreds, det skal jeg lige hilse at sige. Og så kigger jeg over på ham. Det skal du Bip, Bip have, den er immer ikke Bip flot. Det er så fantastisk, okay. Han brugte måske nogle bandeord der, men han mente af hele sit hjerte, at det var en pæn palle, jeg har fået der. Nu skal jeg lige tænke på, jeg kommer lige fra et sted, hvor jeg lige har fået at vide, at folk de har sagt, at jeg er tung i røven. Det var immer væk. Der var min dag bare reddet. Opmuntre hinanden. Når jeg ser et eller andet, der er i sit S. Opmuntre hinanden. Ja. Jeg har ikke så meget mere at sige.